La-ba-da-ba-da-ba-ba-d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 a-ba-
har klaret mosten. Jeg stod der på posten. Jeg flyttede store kasser og klaverer og madrasser. Derfor bliver man skuffet, når det er takken, som man får. For derhjemme gik det som en leg. Lille Ellen gik og hyggede sig. Jeg siger ikke, hun spildte tid. Jeg siger, hun lavede ikke en dyt. Ikke en skid. Hun skulle bare stille tallerkener frem. Og meget vigtigt, læse ud og hjemme følger klem. Men nu er damen stemplet ud. Både ind og ud, hun har forladt den synkende skud. Labadabba. Og hun kunne lørte lamper. Hvor er frosen? Hun er på højskole igen. Jeg må slet ikke sige det. Hvor er frosen? Har hun en højskole ved? Tak, det vil jeg ikke høre. Hvis den matrone, den matrone, tror at jeg bare slår det hen, så skal jeg fandme lære min kone. Hun må tro om igen. Kom igen. Hvor er min kone? Nu tager vi alle afsted. Hvor er min kone? Pak jer os ting og tag med. Den amazone skal ikke bare sige farvel. For så vil gode gamle Ose tag på højskole selv. Og vi tager med! Ja, så vil hele runde bolle tag på højskole selv. Kan du give bryst?